bolden lidt hurtigere. Ja. Det vil sige, inden fra midten af, der har vi altså lidt for mange touch på. Og så spiller vi den tilbage til midterforsvaret. Prøv bare at lægge den ud på kanterne. De står fuldstændig fri derude. Og så kan de komme afsted. Sparchi overlap. Kom afsted. Det er inde på midten, de vil holde presset på os. Så vi skal have den flyttet hurtigt ud. Og så skal I blive ved med at spille fodbold. Vi har også en større risiko.